Hej, mit navn er Malte. Jeg kommer fra Maltes Marketing. I den her video, der vil jeg give dig et tip til, hvordan I kan forbedre jeres indsats af Kold Canvas gevaldigt ved hjælp af online markedsføring. Når vi kører rent Kold Canvas, og kunderne vi kommer ud til typisk måske aldrig har hørt om os før, så kan der være rigtig langt fra et ja bare til mødet, og endnu længere til et ja til faktisk at lægge en ordre. En idé kunne være at forsøge at ramme de virksomheder med markedsføring før, at du kontakter dem. Og det kan du gøre enten ved hjælp af CVR-udtræk, eller ved at annoncere på LinkedIn, eller ved at annoncere til særlige typer af virksomheder i en periode op til, hvor du faktisk laver den opsøgende kontakt efterfølgende med telefon. Hvis de har hørt om dig før, og hvis de ved lidt mere om, hvad det er, du tilbyder, og hvordan I er anderledes, jamen så er det også nemmere at få gang i samtalen og få et lidt varmere møde fra start af, i stedet for at det er iskoldt, og I først skal til at forklare helt fra bunden af, hvorfor I er anderledes end jeres konkurrenter. Jeg gætter på, at I har en masse ting, som I selv synes er anderledes i forhold til jeres konkurrenter, men udefra der kan det være, at I ser meget ens ud. Og ved hjælp af den online markedsføring, som både kan være billeder, tekst, video eller alt muligt andet, så kan vi ramme de helt rigtige mennesker, de nøglepersoner, som I faktisk kommer til at ringe til ugen efter eller to uger efter, sådan så at de har en meget bedre forståelse af jeres produkt eller ydelse, før I tager den første dialog. Så det vil være mit tip i dag. Forsøg med en online markedsføringskampagne, som targeter de mennesker, som I alligevel har tænkt jer at kontakte i perioden op til. Og lad være med at vente for længe. Lad være med at køre kampagnen i september, og så ring til dem i januar. Gør det inden for relativt kort tid, gerne ugen eller ugen efter, sådan så at I er friske i deres erindring, og I har en chance for faktisk at få booket mødet. Hvis I vil have mere hjælp til online markedsføring, så gå ind på gratisebog.dk. Der har jeg lavet en lidt over 40 siders e-bog med 6 forskellige trin til, hvordan I kan forbedre jeres online markedsføring. Helt fra til, hvordan I udvælger, hvem I markedsfører til, hvad budskabet skal være, hvilke produkter I annoncerer, og hvad I kan gøre for at øge både salg og mere salg efterfølgende. Tak for nu.